Kendt dine byrødder, netop nu her i studiet har jeg også fået besøg af Dorte Dalsgaard fra Venstre. Hvorfor har du valgt at være politisk aktiv? Jamen, øh, det er min fjerde periode nu, og øh, jeg kan nok ikke lade være. Og øh, jeg har nok rigtig meget lyst til at være der, hvor den aktuelle debat er. Fordi, øh, ja, det giver et godt overblik over vores egen, og jeg synes jo selv, at det er et dejligt sted at bo, og så øh, det er begrundelsen. Og interessen for politik, hvor kommer den fra? Jamen, den stammer jo i sin tid fra mit engagement i vores lokalområde. Jeg var med i skolebestyrelser og børnehaver og, og, og tænkte egentlig på, hvordan det kunne blive moderniseret og følge med tiden, sådan at vi kunne tiltrække de unge familier og være et godt sted at flytte til. Og, jamen vi har jo vi har brug for arbejdskraften her på vores egen, så det er godt, at vi har nogle aktive landsbyer og nogle aktive egen, fordi det er det, der skal til for, at øh, vi kan tiltrække den her arbejdskraft. Hvilken forskel vil du være med til at gøre for borgerne i Skive Kommune, eller sagt med andre ord, hvad er din vision for Skive Kommune? Jamen det er nok, at vi skal være i sådan en dynamisk udvikling, hvor at vi har en god rokering i vores boligmasse, og at vi er attraktive for dem, der gerne vil bo her. Og lige for tiden bliver vi flere og flere ældre. Og det vil sige, at vi skal simpelthen have fundet ud af, hvad det er, man har lyst til at blive gammel i. Altså om det er nogle lejligheder, eller og skal man sige, at komme videre fra der, hvor man har haft det rigtig godt i sit parcelhus, kvarter eller ude på landet, jamen, og, og hvad er det, man har lyst til at flytte over i? Og der er jo kommuniceringen i udvalget, og vi vil helt sikkert lægge os i selen for at finde ud af, hvad det er, man brænder for. Fordi man bliver stærkere og stærkere som gammel her på egnen, og man får et meget, meget velfungerende liv som gammel. Og mit motto, det er nok, at man skal leve rigtig aktivt lige ind til det sidste. Hvilke mål håber du så, at Skive Kommune har nået efter den her byrådsperiode? Jeg håber, at vi fortsat er en meget, meget veldrevet kommune, hvor vi giver den der ro, at vi har styr på vores basisøkonomi, og at vi er attraktive for at nye virksomheder at komme til, fordi vi byder velkommen til nye virksomheder. Og det der med, at man føler sig velkommen, både som virksomhed og som borger, det er absolut nøglen til, at kan begå os som egen. Så øhm, jeg tror, at vi er langt på vej. Altså Green Lab har jo vist, at vi er attraktive for investorer. Vi er attraktive for byudvikling her i Skive By. Og vi er attraktive for... Øhm, ja, vi er egentlig mere på beatet og momentum nu end nogensinde. Så øh, det tror jeg, vi får rigtig meget glæde af at have de næste fire år også. Og se, hvordan det udvikler sig. Dorte Dansgaard, tak fordi du kiggede forbi. Selv tak.